Rasmus, great to see you again. 4 weeks on the trot and still looking fresh. Incredibly, though, after a bad Tuesday night, obviously you couldn't play in the Pro-Am yesterday. You're fighting a bug. Tell us how you're feeling. Jamen, jeg har det bedre nu, men der er ingen tvivl om, der natten mellem tirsdag og onsdag, der brugte jeg meget tid på toilettet. Så jeg er lidt flad for energi, men kunne komme ud af sengen i dag fornuftigt, så jeg er glad for at kunne spille en runde golf. Miraculously, given the situation, you're out there with a 5 under 67, just one behind the clubhouse leader. Highlight of your round, maybe 17. You're 17 and 18. Ja, det tror jeg også, det var. Der er ingen tvivl om, lige på de første 9 huller, der spiller jeg rigtig godt i dag. Jeg slog til mange gode chancer og lavede en del birdies. Og så spillede jeg de næste 9 huller meget stille og roligt og med nogle bogeys. Og følte egentlig, at runden var ved at slippe lidt væk fra mig. Og så er det klart, at jeg holder langt pot for birdie på 8 og laver en eagle på 9. Så jo, det må være højdepunktet for i dag. Lastly, just tell us a little bit about the course. It's been 13 years since the tour has stopped in Bahrain. We're a little bit unknown about what's out there. Obviously, there's going to be some wind later today and tomorrow. Ja, altså det er en lidt anderledes bane end det, vi er vant til at se. Meget unduleret. Man har nærmest ikke nogen flade lies i fairwaysene, og greensene også, de hælder i alle retninger. Så det er faktisk lidt udfordrende at ramme de rigtige plateauer nogle gange. Så det er, selvom der måske kommer et par gode scores ud, så er det en rimelig udfordrende golfbane. Some rest and relaxation tonight? Jeg skal ikke lave mere i dag. Jeg skal tilbage og få noget energi tilbage i kroppen, og så være klar til i morgen.